Coffee cup, half full, half planned. Timeline open, got the world in my hand. Tiny desk, big wild dreams. Cutting little moments in the movie scenes. Hiccup vibes in my little life. Turn the quiet days into something bright. Hit record, let the colors fly. I just live it once, but I loop it twice. But I loop it twice. Messy bed, but the frame looks clean. Sun on the window, soft on the screen. Paint on my fingers, laugh on the floor. Every small second feels like so much more. Hiccup vibes in my little life. Turn the quiet days into something bright. Hit record, let the colors fly. I just live it once, but I loop it. Stiller kamera på hylden. Trækker tæppet op omkring mig. Lille latte på min vindueskarm. Lys i hjørnet, verden langsom. Hygge i højtaleren. Lad den bare køre. Små dage, store smil. Jeg vil bare føre dig med rundt i min lille zone. Kreativ kaos. Min comfort zone. Min comfort zone. Papirklip, farve på mine fingre. Idéer flyver rundt i stuen. En lille dans midt i mit råd. Tryk på optag, det føles godt. Hygge i højtaleren. Lad den bare køre. Små dage, store smil. Jeg vil bare føre dig med rundt i min lille zone. Kreativ kaos. Min comfort zone. Hej venner, velkommen tilbage. I dag er der få dage til, at jeg skal flytte ud på det nye sted. Og nu er vi i drivhuset, og jeg er ved at gøre klar til, at vi skal plante tomaterne om. Og plante herude og sådan noget. Og de her, lige dem der er lige her, det er mit område med mine sorte tomater. Så ja, det er vores plan i dag, hvor det er tirsdag. Så ja, velkommen til vloggen. Dyk på glasset. Så er det kaffepause, og så er det videre til driveren bagefter, og så skal jeg op på en anden værksted og spise frokost, og så tilbage hertil, og resten af projektet. Mot lys, du siger sender, og jeg ser mest på dig. Som er i drivhuset, verden står lidt stille. Der står kasser i køkkenet, mærket minder med skæv blå skrift. Jeg har støv på mine knæ og tabet på min ene hånd. Alle skuffer er halvt så tomme. Det runger lidt i hver en væg. Hey venner, jeg er i gang med at gøre mit køleskab rent. Jeg skal flytte ud på det nye sted her på søndag. Så jeg er ved at gøre lidt klar, og det er onsdag, og senere skal jeg på arbejde. Jeg skal lave lidt skralderute og lidt af hvert. Så ja. Men her i morges vågnede jeg op til, at jeg havde fået en besked på, om jeg flytter på et nyt bosted, og hvordan og hvorledes, og hvor i henne. Eller sådan cirka. Jeg kan ikke helt huske spørgsmålet, beklager venner. Men, som sagt, ja, jeg flytter. Hvor jeg bor nu, der er der 3 huse. Der er der, jeg er nu, og så er der et over på den anden side, og et længere nede i byen. Og jeg flytter på det længere nede i byen. Fordi at det er en del af min udslusningsplan. Og så en gang i slutningen af året, der flytter jeg hjem til Jylland igen.
Og i går havde jeg lige fået pænt at vide, at nu skal jeg finde en dato på, hvornår jeg vil se det nye sted og sådan noget. Så ja, jeg skal oprindeligt rigtig flytte tilbage til Jylland om ikke så længe i slutningen af året, så ja. Og den her er den gang 100 helt sikker på, at det er det, jeg gør. Jeg tror ikke, at jeg er mere klar på det den her gang, end jeg er nu. Og her på mandag, der skal jeg ud og handle. Jeg skal ud og handle ind til huset, hvor jeg skal have egen mad, og jeg skal have egen kost, og jeg skal til at have basale ting som margarine, mælk, ost, pålæg, brød, så jeg har noget at spise til frokost og til aftensmad og sådan noget, og det skal jeg gøre på mandag. Så ja, de er egentlig bare i gang med at lave en udslusningsplan med mig nu, mine ledere. Så det glæder mig rigtig meget til, at det sker, og det gør jeg på søndag. Der skal jeg flytte ud i det nye sted længere ude i byen, og jeg nævner ikke navnet, hvor det jeg skal bo, fordi det har jeg ikke lyst til. Men jeg skal bo lidt længere væk fra hovedhuset, hvor jeg er nu. Så meget kan jeg trods alt sige. Så ja, men jeg vil fortsætte med at gøre køleskabet rent, og så tænker jeg, at den her den kommer faktisk op den dag, jeg skal flytte ud på det nye sted, og så må vi ellers se. Og i morgen skal jeg på udgangen, hvor jeg lige skal købe noget gaffatape, vi skal bruge til køleskabet. Så det regner jeg med også kommer i den her video, at jeg lige filmer det. Og så var jeg over på arbejdet i går, som jeg fik set, hvor jeg skulle plante tomatplanter og sådan noget lidt af hvert. Så det skal jeg også gøre igen i dag ude i drivhuset, så det er også planen, vi skal gøre det i dag. Så ja, jeg vil fortsætte med at gøre køleskab rent, og så ser vi ellers, hvad det her det kommer til at bringe. Dyk på glasset, små frø i jord. Du leder jorda på den hvite skjorta di. Tomatplanter snår seg mot lys. Du sier se nå, og jeg ser mest på deg. Sommer i drivhuset, verden står litt stille her. Plaststol, kaffekopp, du har sol i alt du ler. Sommer i drivhuset, regnet trommer et sted bak. Her inne vokser vi litt hver dag. Litt hver dag. Radioen skurrer lavt fra en krok. Hej venner, velkommen tilbage. I dag det er torsdag, og jeg skulle have været på Kreativ, men de har lukket, fordi der startede noget nyt med angående vores arbejde med det der med, at vi har fået en kontrakt. Så jeg kunne ikke komme afsted med at være i skole her til morgen, og nu tænker jeg lige, at klokken den er 12.12, og der er lige kommet en video op i dag, hvor jeg viser, hvor langt jeg er kommet med flytningen og pakke sammen og sådan noget. Her senere skal jeg på udgang, så jeg tænker, at det næste, I kommer til at se, er selvfølgelig, at jeg lige viser jer, hvor langt jeg er kommet i min flytning, eller med at pakke ned. Og så tænker jeg, at det næste bliver, at jeg lægger make-up, og så ser vi et lille hurtigt haul af de ting, jeg købte i dag. Her senere skal jeg jo på udgang, så det tænker jeg bliver det sidste i den her omgangs video. Og så når I ser den her, så er jeg faktisk i gang med at flytte. Så ja, velkommen til slutningen på den her video. Jeg har lige min vasketøjskurv her, og så har jeg mit flyttekast der, og så har jeg stadig den der. Den bliver hængende, når jeg flytter. Men så har jeg den der mangler pillet ned, lige nogle jakker, jeg skal bruge. Og der står min samling eller pantholder. Mit køleskab, som jeg gjorde rent i går, og så står der stadig alt det her. Og jeg prøver lige en af flyttekasserne her på lørdag eller sådan noget til det sidste. Og så er der nogle sko, der skal pakkes ned med en sodavand og noget tøj. Og så er min seng her ikke pakket ned endnu. Og så har jeg heller ikke lige fået pakket alt det her ned herover endnu. Der er lidt sommertøj, jeg lige har kigget på, lidt puder og en affaldssæk, og så har jeg mit stativ, mine krykker, og så lige nogle planter herover, nogle ting, jeg skal have med. Og så sætter jeg egentlig bare sådan herover, hvor jeg har lidt make-up og det, jeg bruger til hverdag her nu. Så ja. Og hvis vi så kigger herinde, så står sådan lidt det, jeg skal bruge til hverdag. Og det er faktisk en gave. Hun har fået det, når I ser det her. Og så står der igen lidt ting her.
Og det der skal egentlig bare til genbrug, så ja. Så det var egentlig alt for, hvordan det ser ud på mit værelse nu. Og så regner jeg med, at det næste er, at jeg lægger make op, og så ser vi, når jeg kommer hjem fra udgang, hvad jeg får købt på turen, for jeg glæder mig til det. Og jeg har fået en ny lampe. De kom lige og pille den gamle ned, og så har lige sat den nye op. Så det var meget lækkert. Men ja, det var lige alt herfra, og så ses vi lige om lidt. Hej hej! Hej venner, velkommen tilbage. Så er det tid til, at jeg vil lægge make op, inden jeg skal på udgang. Så jeg tænker, at jeg sætter noget musik på, og så begynder vi bare at lægge make op. Alarmen ringer. Jeg snuser en gang til. Der dufter kaffe fra et sted, jeg ikke vil. Træt i kroppen, men kalenderen er fuld. Mit spejl siger op nu, selvom hovedet er tung som guld. Gør klar til dag. Vi ruller gardiner fra lys i min stue. Lyt, verden kalder, jeg træk vejret ind. Lad alle planer ske. Gør klar til dag, og lad det være okay. Sokker på gulvet, jeg finder to, der passer næsten. Telefonen blinker, hunde små beskeder i kassen. To kolde skyld i ansigtet, så vågner noget i mig. Jeg prøver at huske, at i dag kan blive min. Gør klar til dag. Vi ruller gardiner fra lys i min stue. Verden kalder, jeg træk vejret ind. Lad alle planer ske. Gør klar til dag, og lad det være okay. En slør, et smil, jeg øver mig i ro. Et skridt, en fil, jeg gemmer drømme i min sko. Jeg siger stille, det her klarer jeg. Og tager min jakke på, går ud i vejret, hvad det end er i dag. Gør klar til dag. Vi ruller gardiner fra lys i min stue. Lyt, verden kalder, jeg træk vejret ind. Lad alle planer ske. Gør klar til dag, og lad det være okay. Alarmen ringer. Jeg snuser en gang til. Der dufter kaffe fra et sted, jeg ikke vil. Træt i kroppen, men kalenderen er fuld. Mit spejl siger op nu, selvom hovedet er tung som guld. Gør klar til dag. Vi ruller gardiner fra lys i min stue. Lyt, verden kalder, jeg træk vejret ind. Lad alle planer ske. Gør klar til dag, og lad det være okay. Sokker på gulvet, jeg finder to, der passer næsten. Telefonen blinker, hunde små beskeder i kassen. To kolde skyld i ansigtet, så vågner noget i mig. Jeg prøver at huske, at i dag kan blive min. Gør klar til dag. Vi ruller gardiner fra lys i min stue. Verden kalder, jeg træk vejret ind. Lad alle planer ske. Gør klar til dag, og lad det være okay. En slør, et smil, jeg øver mig i ro. Et skridt, en fil, jeg gemmer drømme i min sko. Jeg siger stille, det her klarer jeg. Og tager min jakke på, går ud i vejret, hvad det end er i dag. Gør klar til dag. Vi ruller gardiner fra lys i min stue. Lyt, verden kalder, jeg træk vejret ind. Lad alle planer ske. Gør klar til dag, og lad det være okay. Hej venner. Jeg ved godt, at jeg mest skal bruge en beautyblender til min foundation. Men igen, jeg har pakket halvdelen af mit værelse ned, som I ved. Så det var lige hurtigt, hvad jeg kunne få fat i, hvad jeg havde herinde. Så ja. Men det var egentlig alt for den her lille hurtige make-up video. Og så ser vi bare, når jeg kommer hjem fra min udgang. Jeg skal bo i Harald Nyborg.
Normal og Føtex, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker på, hvor jeg kan få Pepsi Max hen lige på det tidspunkt her. Som er lovlige, men... og lovlige mener jeg med, at det skal være flasker, for vi må ikke have dåser. Der er ting, jeg undrer mig over ved, og det er en af tingene. Vi må godt have andre ting, men vi må ikke have dåser. Så ja, det bliver jeg aldrig klogere på, men jeg er ligeglad. Jeg skal videre, så ja. Det var i hvert fald lige hurtigt alt for det her, og så ser vi, når jeg kommer hjem fra turen. Ses om lidt. Hej venner, velkommen tilbage. Jeg har været på noget af en tur her i dag. Og når jeg viser jer alt det, jeg har købt i næste opslag, eller næste video lige om lidt, så vil I vide, måske have en forståelse om, hvorfor jeg har den her på. Og hvis ikke, så er det fordi, jeg har borgeren på dem her inde i sammen med nogle andre ting inde i Dollar Store. Og det har jeg så løftet forkert, og så har jeg slået min hånd. Jeg har hypermobile led, så jeg får rigtig nemt hurtigt overstrukket i min hånd. Så ja, det er derfor, jeg har det på. Så nu fik jeg lige hurtigt en forklaring på det. Hej venner, velkommen tilbage. Jeg får lige rettet mig. Jeg er lige kommet hjem fra udgang, og klokken er de 18. Så jeg tænker bare, at vi kommer ned i det her hall. Jeg var i Harnyborg. Jeg var i Dollar Store, jeg var i Føtex og Normal. Og de er spredt lidt rundt, de her ting. Så vi tager det lige løbende. Men i Harnyborg, som var det første sted, vi kigger på, der købte jeg gaffatape, som jeg skal bruge her, når jeg skal flytte. Og så købte jeg en liggestol og en træningsbold, fordi jeg har dårlig ryg. Og så sagde min læge, at det ville være en idé at sidde på den, når lægen er ved at sætte sig fast og sidde og køre lidt på den. Så det har jeg fået købt, og det ligger allerede ude. Begge tingene kørte en af medarbejderne ud på det nye sted, jeg skal bo. Ud med det, så vi skal slæbe det her på søndag. Faktisk som er i dag, når I ser den her video. Så er jeg i gang med at flytte ud i det nye sted, så ja. Og i Dollar Store købte jeg, ikke andet mindre end 2 af dem her, som skal stå på min nye skrivebord derude. Så dem skal vi også have pakket ned. Og en kasse Pepsi Max, for det var jeg lidt tøj i. Fik jeg også købt. Og så har vi, i normalt har jeg købt Nivea Makeup Wipes. 2 poser af de her. Jeg har dem lidt rundt omkring, så derfor. Og så købte jeg en conditioner. Det manglede jeg ude på badeværelset, fordi de fleste af mine andre ting er pakket ned. Så sæk. Du kan se mig sådan. Og så i normalt købte jeg 2 hårkur. Og så har jeg en kupon med, som jeg havde købt, eller fået dengang jeg fik en pakke fra Normal. Den der kvindepakke. Så ja, der havde jeg fået en kupon med. Så jeg valgte en sæbe. Jeg kunne få tyggegummi, beauty blender eller en sæbe. Så jeg valgte en sæbe, håndsæbe. Og det var vist det, der var i Normal ud. Og så købte jeg selvfølgelig 2 af dem her og en anden ting. Jeg skal lige have alt op af det her. Nå jo. Så købte jeg den her pose popcorn. Og den her og en sodavand, jeg ikke kunne lide, så den har en af mine andre medbeboere fået. Plus en ny energidrik, som var en Red Bull. Med kirsebær, tror jeg det var. I Normal, der er hvid. Man kan få i Normal. Og i Normal købte jeg faktisk også en gave. Fordi igen, en af mine medbeboere ved, at jeg skal flytte. Og det er jeg vedkommende træt af. Så jeg købte hende en parfume. Den parfume, jeg har på lige pt, som hun godt kan lide. Jeg tænkte, så har hun et lille stykke af mig, som jeg ikke er her. Og i Dollar Store købte jeg denne her fine lille pose, som jeg tænkte, den skulle være i. Så den pakke skal jeg også lige have gjort færdig. Eller pakke og pakke, det ved jeg ikke. Jeg lægger det alt sammen ned i den nette, og så lægger det her ned i. Er min plan. Det var det, jeg købte i Dollar Store. Noget af det. Og så slutter vi af med Føtex, tænker jeg. Og i Dollar Store fik jeg købt
De her, I kan godt huske, når jeg har de der flætninger, der er her. Dem har jeg købt til det, fordi det var der en, der synes var en god idé. Og i Dollar Store har jeg købt Skibo. Og den her meget fine rygsæk har jeg også fået købt mig i Dollar Store. Så det er meget praktisk. Og hvis vi så går videre til Føtex, fordi hold op, der er meget. I Føtex købte jeg min tørshampoo, så jeg ikke løber tør. En deodorant. Nogle chips. Nogle flere chips. Noget blandt selv slik. Kanonkugler. De her. Dem her. Og de her 2 malerbøger. Og det jeg også fik købt i Føtex var Pepsi Max'ene. Men ja, det var egentlig alt for det her lille hårdt og alt for den her video. Og så må I ellers have det monster godt, til vi ses igen. Og så er det faktisk, skulle det meget gerne være, at jeg opdaterer, når jeg er ude på det nye sted. Så ja, vi snakkes. Ha' det godt. Hej.